Okay. Jeg hedder Katinka, og jeg er sanger og sangskriver. Jeg oplevede Benal første gang på Spot i år, hvor at jeg lige havde spillet koncert, og så forvildede jeg mig ind til deres koncert. Og jeg er faktisk overhovedet ikke rigtig sådan til hiphop eller til rap, og sådan, det er ikke rigtig min genre. Sådan, det er i hvert fald ikke det, jeg selv skriver. Men der var sådan et eller andet intenst og sådan melankolsk over det, og jeg synes faktisk, det var ret godt. Og, sådan noget. Og så tror jeg bare, at jeg sådan ikke tænkte videre over det. Men så skrev Benjamin, forsanger for Benal, til mig for 3 måneder siden, 4 måske, om jeg havde lyst til at skrive et omkvæd til en af deres sange. Og jeg var sådan, først var jeg sådan lidt i tvivl, om jeg kunne overhovedet, fordi det har jeg aldrig rigtig prøvet før, og sådan en rap, og jeg er ikke rigtig sådan en, der kan skrive tekster om coke og piger med store røve. Men så tænkte jeg kan godt give en chance, fordi jeg synes faktisk, de var spændende og havde noget andet at byde på. Og så fik jeg sangen, og så rappen, og så skrev jeg et omkvæd på 20 minutter efter det, fordi det passede bare. Det passede tema, og det passede til, hvordan at jeg synes, det skulle være. Og så indspillede vi det, og det er bare gået sådan, det har været en meget nem proces, meget sådan, på en eller anden måde, så var vi bare enige omkring, hvordan det skulle være. Og så spurgte de, om jeg havde lyst til at synge med til deres releasefest her på Vega. Og selvfølgelig sagde jeg ja, for det er mega fedt og mega spændende at få lov til at støtte op omkring noget rap, der er lidt anderledes og lidt mere, sådan lidt mere dybde måske. Ja, så jeg glæder mig rigtig meget til i aften. Mit sprog, der er intet at læse, du er en lukket bog. Jeg er en paudi, alt jeg siger.